Hvem er det? Er det julenissen? Hej, hej. Hej, sommer. Hvad står der? Hvad er det, du skal have en julegave, hva'? Hvad skal du have? Kan du se ham? Jeg pyntet ham rigtig op. Det er fandme, der er så mange, der skal få jer herinde i dag. Ja. Der er mange heste. Det er godt at klare sig om det. Ja, du har fået den. Så er der Har galt. du fået den? Glens bare, hvad der er galt. Prøv at fortælle ham det. Han kommer derhen. Så er der galt. Nu han Er sige du syg til i ham. hæft, eller hvad? Så er der galt. Hva? Har du fået Cæsar? Tillykke med det. Det var dejligt, hva'? Og du sagde altså ikke, du troede på julemanden. Det gør Hva? du godt, så. Jeg smed det, hva'? Hvad var det, du ønsker i julegave, Sommer? Kan du bruge den, sommer? Ja, det skal den byttes. Den skal ikke byttes, vel? Nej. Prøv at se, hvad der sidder her i bagen, kom. Han vil gerne tilbage, tror jeg. Jeg er opmærksomhed, at det der er galt.